Det er super, super fedt. Ja. Vi skal i gang, men vi skal have en ny med. Vi skal have en ny med. Sandra? Er det Henry, vi taler med? Nej, det er Sandra. Sandra. Hej Sandra. Du taler med Benjamin Hall inden for Call Me af. Hej. Og du taler også med Anne. Anne, prøv lige at præsentere dig. Hvem? Hej Sandra, det er Anne. Sandra? Hallo? Ja. Er du der? Jamen, det var fordi, jeg lige hørte, jeg sidder og ser det. Ja, okay, hvor er det sådan. godt, det er Det var mit perfekt. næste spørgsmål. Det var mit næste spørgsmål. Hvis du Jamen, sidder det var og fordi, jeg tog lige, jeg skulle lige slå lyden fra, fordi der er lidt forsinkelse. Ja, okay, Yes. super. Okay, Hallo, så den har sådan du. skal det Okay, være. så behøver jeg ikke at forklare dig. Nej, Ret simpelt. ja. Jeg ringer til dig, fordi at jeg har et godt råd. Ja. Du bliver nødt til... Har du kalenderlys derhjemme? Nej. Okay, køb dig et. Men du skal i hvert fald, du bliver nødt til at tænde det inden i morgen, for du ved godt, der er sådan en stump inden den første, du skal nå at brænde af, ikke? Jo. Det tager et stykke tid. Det var bare lige mit råd. Det var faktisk det, jeg bare ville sige. Ej, det er gas. Ja, nu bliver jeg sgu da helt nervøs, altså. Nej, det skal du ikke gøre. Det er skal bare du ikke gøre. gas. Sandra, ved du hvad? Du har vundet. Fedt. Yes! Og vi skal finde på nogle præmier til dig. Ja. Ja. Ja! Ja. Vi skal... Du skal nummer 1 eller nummer 3? Ja. Nummer 3, siger jeg. Nummer 3. Vi finder lige noget til dig. Sidder du og ser det lige nu? Det gør jeg. Der er lidt forsinkelser på, så jeg tager noget op, Så er jeg kan du nødt se til at det, gå og så med kører vi ryggen den til, så derfra, du men ikke du kan får se noget, forklaring. jo. Nej, hun skal have den først. Nu hvor Ja, du mangler okay. et kalenderlys, Så får får du du lidt sådan en lille lys til aften, fyrfadslys ikke? også. Det kan Jo. du tænde derhjemme. Ja. Det er som udgangspunkt number 1. Ja. Så kører vi du vinder en blå boks. En blå boks med Nej. Nokia-logo på. Nej, det er en telefon. En guldtelefon. Fedt. Yes. Ja. Og det er 18 karat. Den er ægte og det hele. Hold da kæft. Så er lige en- Så lige før lidt iPhone om skal også, skiftes tror jeg. ud, hva'? Det er bare lige en kæde på, så kan Ja. du hænge den hernede, og så Ja. kan du rende rundt der, og så tage på disk med alle de andre, og være lidt på mode. Ja. Måske også i den blå boks, den er også ret fed. Ja, den hører så med, ikke? Ja, det gør den jo. Den kan du stille på hylden derhjemme. Så har du altså vundet en dræberpizza med turtles. Ninja Turtles. Fedt. Ja. Den har vi også lige kørt afsted. Ja. Hvad har vi mere? Ved du hvad? Vi skal have noget mere. Du får også en telefon mere. Fedt. En HTC Wildfire S. En HTC Wildfire S. Hvad for en telefon har du nu? Jeg har en iPhone. Du har en iPhone. Ved du hvad, så er der 2 gule. Ej, den guldtelefon, den kan du altså godt rende rundt og flash. Men Wildfire'en, den kan du da i hvert fald, hvis det er en gave, eller du kan også godt selv bruge den, men det er da i hvert fald en fed telefon at have. Jamen, jeg har da en mor, som er rigtig ked af sin telefon, så det kunne da godt være. Nej, så har hun en god julegave, ikke? Jo. Hun sidder ikke og ser den nu, gør hun det? Nej, det gør hun faktisk ikke. Hun er lige gået ud af døren, og jeg har lige siddet og snakket eller talt med hende om, at nu har jeg fulgt med hver eneste onsdag, eller hver gang I har sendt, og jeg har aldrig vundet noget, og så ringer I. Ej, hvor er det fedt. Det er bare fedt. på den gode måde. Ja. Men så ved hun jo ikke, at du har vundet den her. Det kan du bare lige sige til hende efterfølgende. Jeg siger ingenting. Nej, det skal fedt. Ved du hvad, Super. vi ringer op efterfølgende, Ja, og så men hun skal tager også lige have en løbetrøje. Det Der får er også en en løbetrøje. En løbetrøje af Stig med afsted. Call Me logo. Ikke? Ja, Ja. fedt. Vi ringer dig op efterfølgende, og så finder vi lige ud af, hvor vi skal sende det hen. Og så skal du lige huske på, at mor skal ikke være hjemme. Vi sender pakken, så hun lige pludselig finder din julegave. Ja, det er bare i orden. Fedt. Men vi ringer op til dig bagefter. Ja, tak. Yes. Vi snakkes ved. Hej. Hej. Ja. Ja.